Hej. Jeg er Balaban Andrej Anatolievich, bedre kendt som Amanar, og jeg tilbyder min hjælp inden for praktisk magi. Hvis du søger støtte til dine problemer, er jeg her for at tilbyde en gratis konsultation og vurdere, hvordan jeg kan hjælpe dig. Det spiller ingen rolle, hvor du befinder dig, hvad din religion er, eller din seksuelle orientering. Jeg er tilgængelig for at tilbyde skræddersyede magiske tjenester. Om nødvendigt, efter dit samtykke til at fortsætte, vil jeg informere dig om tidsplanen og prisen for tjenesten, som normalt er omkring 500 € og kræver fuld forudbetaling. Under konsultationen vil vi diskutere din situation via e-mail eller tekstbeskeder, og jeg beder dig om at beskrive det ønskede resultat, du vil opnå med magi. Gennem den magiske proces vil jeg holde kontakten med dig for at informere om fremskridt og ændringer i situationen. Vær opmærksom på, at konsultationen ikke inkluderer svar på spørgsmål om personlige forhold, fremtidige begivenheder eller diagnostisering af forbandelser, da disse tjenester er betalte og koster 100 €. Mit ultimative mål er at hjælpe kunderne med at opnå de ønskede resultater. Gennem årene har jeg udviklet innovative metoder, der gør mig i stand til effektivt at fuldføre kundernes ordre på den kortest mulige tid. Ærlighed og retfærdighed er mine grundlæggende principper, takket være hvilke jeg har mange tilfredse kunder. Normalt tager det 3 til 7 dage at fuldføre en ordre, og tidsrammerne diskuteres individuelt med hver kunde. Jeg anvender en personlig tilgang til hver forespørgsel for nøjagtigt at vurdere opgavens kompleksitet og den tid, der er nødvendig for at løse den. Jeg garanterer absolut fortrolighed, når du arbejder med mig. Hvis du søger min hjælp, bedes du inkludere billeder og navne på alle involverede i din anmodning og specificere det ønskede resultat. Du kan kontakte mig via e-mail eller mobile platforme som WhatsApp, men undlad venligst at ringe, da jeg foretrækker skriftlig kommunikation. Jeg lover at svare på dine spørgsmål inden for en dag. Jeg tilbyder også en video, hvor jeg taler om mine metoder og bøger, samt min deltagelse i det kendte program Slaget mellem psykikere, hvor du kan lære mere om mig og mine færdigheder.